Så, godmorgen. Klokken den er, jeg løber nok lidt rundt, men det er fordi jeg er alligevel lidt langsomt på morgenen, jeg troede det var. Så klokken er 4:30. Og jeg skulle være kørt 4:30. Fordi der vi henter mig, bliver samlet op ved motorvejen med drengerne, som jeg skal til Tjekkiet sammen med. Og de vil være der klokken 5, og jeg er først klar med at spise nu. Så skal jeg lige at kværne en gang her og ned. Har vi kommet til Tjekkiet. Wow, jeg ser træt ud. Så velkommen til vloggen. Vi skal til Benarki. Prag. Yup. Jeg visker lidt, fordi jeg sidder på færgen, og der er mange mennesker. Jeg er på vej til Tjekkiet. Der er race weekend. Vi er snart i havn i Rostock. Og ja, så har vi simpelthen bare en biltur på 6 timer, og så skulle vi gerne være der. Jeg glæder mig. Det bliver fedt. Jeg elsker race weekends. Jeg er også nervøs, men we are on the way to Czech. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg starter med sådan en. Men vi er i hvert fald ankommet til hotellet her i Tjekkiet. I kan lige få en hoodie-room-tur. Men du kommer ligesom ind her, så er der bare lige lidt til tøjet her, og herinde er der pakket pænt ud. Mit tøj hænger klar til at køre i, så det er jo godt. En lille spejl. Okay, jeg har virkelig også det sygeste afslapningstøj på. Men det har været en lang dag i bilen. Så har vi ligesom badeværelse herude. Det er jo også, stille og roligt. Der er ikke så meget at sige, det er et toilet, altså. Jeg har legnet fuldstændig op her. Alt race gear, så det står ligesom klar. En seng og køkken. Most important, bike is ready. Den er flot. Den skal lige pusses lidt mere, ellers er den meget flot. Okay, view, det kan jeg nok ikke sådan lige. Det er nok ikke lige det, jeg betalte for den her gang. Jeg kan faktisk lige vise jer noget her. Fordi jeg har fået med hjelmen. Den er kommet her. Jeg kørte faktisk med den sidste løb, men jeg har ikke vist den tæt på. Og den er rimelig cool. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Det kan man godt. Som I kan se, Red Bull er ligesom optegnet, så det er ligesom 3D ud af hjelmen. Og så den krom. Fordi I kan se, den skinner lidt. Så den er lidt krom, uden at være sådan helt skinnende efternavn bagpå. Og hvis man kigger på detaljen, kan man se det. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men fornem her, der står 75, som jo er mit kørenummer. Vi kan lige gå ind og se, hvad drengene laver. Klar, hold lige bare på her. Nej, det kan jeg ikke bruge til noget. Ja, det bruger I pænt. Kom bare ind. Står I alle sammen i barkassen. Altså, I ved godt, det er jo ikke mig, der redigerer de videoer der. Er det ikke? Jakob har sagt, at den her øvelse skulle være god for ryggen, og Ries han backer ham 100% op. Gør det med? Please, whoever edited this video, bring this moment to life. Please. Bring that thing over here. I got a $50 bill. I'm tryna stick in your rear. She like, whoa. It kinda tickles in there. I'm feeling tipsy off a pill. Someone get me a beer. Så er vi altså kommet på banen her. I kan lige se teltet. Det er min plads. Og min frokost. Så all settled. Rice ved at varme op. Og Los Spikey er klar her. Den står lige på hovedet, men
Den er klar. Der ligger banen. Jeg træner klokken 3. Nej, nu skal jeg lige tænke her. 1 til 2, 2 til 3, 3 til 4. Jeg træner klokken 3 til 4, så der er lige lidt tid nu. Men jeg sidder bare lige og chiller lidt. Får mig lige lidt at drikke, lidt at spise, og ja, venter bare på, at det er min tur. Jeg vil varme op her. Nu er han done. Kigger han lige, og nu er han ved at vælte. Træning er done, eller det er lidt tid siden nu. Klokken er, vi lige spise aftensmad, og klokken er nu, ja, jeg ved faktisk ikke engang, hvad klokken er. Lidt over 7. Jeg er virkelig træt. Altså virkelig træt. Så ja, jeg skal tidlig i seng i dag. Så det tænker jeg, ja, I kan lige se, jeg skal lige have fået fikset alt det her. Ja, og træning, det var fint nok. Altså det er jo, jeg ved ikke, jeg er bare stadig svært ved at ville tilfreds, så det var okay, og ja, det er jo svært at forklare. Nu har jeg ikke nogen video derfra, men det var fint nok, og ja, jeg kørte bare ikke ligesom jeg ville. Altså jeg tror, jeg holdt lidt igen, eller det gjorde jeg lidt. Der var lidt blæsligt, og jeg blev sådan lidt tøvet, og det ligner egentlig ikke mig. Det var ikke 100% i dag, men det var måske 80. Jeg tror det største er, at jeg ikke lige fik hoppet det første hop, når vi kører på første langside. Det skal nok være godt i morgen. Jeg kan mærke, at jeg er helt vildt motiveret for at køre i morgen. Jeg glæder mig helt vildt, og jeg har tit sådan en, bare vent og se-agtig følelse. Nu tror jeg så simpelthen bare, at jeg vil pakke mine tasker ud, og så vil jeg gå i bad, og så vil jeg simpelthen gå i seng, for jeg er så træt. Godnat. Ses i morgen, og i morgen er der race day. Jeg er ved at pakke, fordi at vi skal til på banen. Klokken er her. Ja, race day. Jeg kan godt mærke det i maven. Jeg er sådan lidt... ja, det rumler lidt med mave. Så jeg ved ikke lige, at jeg var sygt tidligt op. Jeg tror, jeg vågnede kvart i 5 vågnede jeg. Ja, tidligt. Men igen, jeg har egentlig aldrig været inde og sove så meget, så det går nok. Men vi er klar. Jeg glæder mig. Last semifinal elite women smoother skate strap hot for Favorel Bartuňková a Dudu. Okay, ladies and gentlemen, the best of the championship category, women elite, and first for Laura Smoother it's a woman from Copenhagen. Last year is 7th place, now is the first spot of the second straight, and elbow to elbow, it's Meryl Smoother from Netherlands. 2 times from Netherlands to the first and the second spot. Let's go to the third straight, dámy a pánové, poslední dvě rovinky, 2 závodnice z Holandska. Na prvním místě Laura Smoother a místo druhý Meryl Smoother. Obě dvě ségry to tady vyzobly a vyhrávají. A 27. Michelle Vizing z Holandska na místě třetím. Vítězství Laura. Det var first race day, og egentlig okay. Jeg synes godt nok, at min krop var sådan lidt her i dag, så jeg så bare for, at benene var varme, men ikke noget sådan fuldstændig sindssygt, som jeg egentlig normalt gør. First round, det er altid sådan først jo, man skal føler man lige, man skal panke lidt rust af. Jeg fik en rimelig god start, og kom godt over første op, det gjorde jeg så ikke, fordi lidt så bankede jeg godt i, men altså jeg fik hoppet det første langside, så det var ikke så clean at se på, men sådan er det. Fin tur, tøede lidt på anden langside, tog bremsen lidt, imens jeg hoppede, men ja, ikke så meget at sige det. Det var en fin lap, og første lap kan man sige her med race day, så det var virkelig fedt. Semifinalen også sådan rimelig godt ude af gaten også, og jeg tror faktisk, jeg er først ude, men caser sig lidt igen, 1'eren og 2'eren. Og måske på sidste lang side kunne jeg godt lige have trådt lidt mere til. Og så, ja, det ved jeg ikke. Men altså, så kunne måske have været 1-2 med en fan. Der var jeg tror også bare, jeg var der, hvor jeg hellere spare lidt energi til Lost Final. Det var fint, der var fin racing, og det er altid godt at få noget mere under the belt. Og så er vi så ligesom i finalen.
Der er alligevel OL-medaljetager, 2 af dem, og verdensmesteren fra sidste år i U23, så alligevel et rimelig skarpt felt, så det er jo mega fedt, og det er det, der gør, at man bliver bedre til at race. Altså, det er jo altid fedt at vinde, men det er jo endnu federe at gøre det godt, når konkurrencen er der. Så jo, jeg føler mig rimelig godt op til finalen, og går også på gaten og får en vanvittig start. Jeg sidder her med en følelse af, at jeg gjorde nok, men den tror jeg er meget naturlig. Men jeg fik en god start, men så tager jeg ikke et tråd ned i bunden af rampen, og det har jeg egentlig ikke gjort hele weekenden. Og det koster så bare lige lidt, at selvom jeg er 2 nede i bunden tidsmæssigt, så indhenter de andre lidt. Men heldigvis kommer jeg godt over 1'eren, og så kører jeg så bare desværre, eller kører sammen med en anden kører, som lige får en albue ind i siden på mig. Og så tøver jeg lidt med at hoppe, fordi jeg tænker, hvad nu hvis jeg sætter af, hun sidder fast i mig. Det er lang tid siden, jeg har været i sådan en situation. Det er det virkelig. Det har været sidste års racing, ikke også? Så det er mega lang tid siden, jeg har været i den situation. Så jeg tror, det er derfor, jeg synes, det var sådan lidt sketchy. Men heldigvis ved jeg det og ser det, og var også bagefter sådan, hvad skulle jeg bare sætte af? Så lesson learned, og det må vi gøre i morgen, hvis vi ender i samme situation. Jeg kunne jo undgå situationen ved at træde efter 1'eren, eller træde efter rampen, så der er ikke så meget at sige der. Men ellers fin lap, og tilfreds er måske ikke det ord, jeg bruger. Altså, jeg føler egentlig, det var okay. Der er meget positivt at tage med, men der er selvfølgelig også ting, der lige skal forbedres lidt til i morgen. Så jeg slutter som 5'er i et stærkt felt, lige ved at blive 4, men altså, der er bare ikke plads til fejl, når man kører på det level der. Så det er jo, that's it, that's the game, og jeg havde lidt småfejl, og det kostede bare lidt i dag, men ikke værre end som så. Og i morgen er planen. Gør det samme igen, men jeg laver lige et par justeringer. For det første, virkelig vigtigt, at jeg får taget et tråd nede i bunden af rampen. Så den anden ting er, at jeg skal huske ikke at køre, som om jeg bremser på anden langside. Og det er måske svært at se i klippene, man så, men måske man kan se, at jeg bliver indhentet lidt på den anden langside. Fordi jeg sådan tøver lidt, fordi tredje hop derover er ikke så stort. Og jeg kan godt mærke, når vi kommer med den fart der, så bliver jeg sådan lidt nervøs, fordi man kan sige, altså jeg bliver nervøs for at hoppe alt for langt. Og så er det anden langside, bliver ved med at give den fuld gas. Og ja, så føler jeg faktisk ikke, der er så meget andet. Det er sådan lidt de 2 vigtigste hovedpunkter. Men jeg kan mærke sådan en følelse af, at jeg glæder mig til at køre løb, og det har jeg faktisk ikke haft længe. Jeg havde det, fordi jeg var sådan så nervøs. Altså jeg følte jo, altså ja, jeg følte ikke, det var fedt. Nu skal jeg i bad, slappe af, få noget at spise, se om jeg kan sove lidt bedre nat, og så ja, så ikke så meget andet at sige. Altså banen ligger ligesom herinde, bagved her. Lad os lige se, om vi kan zoome ind her. Og det er målstregen, så forhåbentlig kommer jeg først over den. Race day 2 on a tray. Jeg skal til at træne her lige om lidt. Og ja, så skal vi simpelthen bare i gang. Det bliver godt, jeg glæder mig. I hvert fald, så vil jeg få klædt om, gøre klar, så vi er klar til race day. I got a $50 bill, I'm tryna stick it. Two finals left for the championship category. Marlene Kelsen with a great start. From lane number 4, Laura Smilders on her inside. Legal Smilders around the outside. With each other into turn number 1. With Laura Smilders in first. Kelsen in second. Legal Smilders on the podium for the moment. New Zealand is coming up all the way from down under. New Zealand with Megan Williams. Williams wants to come through into the podium. Smilders, Legal Smilders just in front of her. Marlene Kelsen, the winner of you. Round 3 and 4 out of Denmark. Kom nu Danmark, en Nederland, laat jullie wat houden. Laura Smilders. Laura Smilders is taking the win again. Back to back in women elite. Helft in second and Legal Smilders the third place. Løbet søndag gik jo fænomenalt. Fænomenalt, det er jo altid voldsomt at sige, men det gik rigtig godt, og jeg sluttede som 2, så det er mega godt. God dag. Vindforholdene var lidt bedre, og jeg har lært banen lidt bedre at kende, så jeg følte mig egentlig lidt bedre kørende. Ikke at jeg var hurtigere end dagen før, men jeg følte mig lidt bedre kørende, og fik bare sat det sammen der i finalen. Så alt godt, og 2 rimelig godt podium. Mega fedt. Det var et stærkt felt. Der var flere medaljetager fra OL, både i, hvad fanden, Laura hun lavede medalje tilbage, det ved jeg ikke, var det 12? Altså hun har været god længe, og Mel gjorde i 21, så meget stolt, meget tilfreds, og nu nyder jeg lige, jeg har lige onsdag og torsdag her, så tager jeg afsted til Norge, der skal jeg være træner på en træningscamp, kommer så hjem,
har lige en weekend efter har jeg fri, og derefter skal vi til Frankrig og køre Europa Cup. Så sæsonen er travl, men det er derfor, jeg gør det. Jeg synes, det er fedt, og ja, mega fedt at lave min første vlog her. Det har sgu været mega godt, og har øvet mig lidt at filme i, selvom folk de kigger, så det bliver bedre og bedre. Så ja, ikke så meget at sige om det. Det er mega cool. Jeg siger bare tusind tak, fordi I gad at så med, og ja, ikke så meget at sige andet der. Hej!